Hobbiten, 7. kapitel, 2. del. Inde i salen var det nu næsten mørkt. Beorn klappede i hænderne, og ind travede 4 smukke hvide ponnier og mange store, langlemmede, grå hunde. Beorn sagde noget til dem på den mærkeligt sprog. Det lød som dyrelyde, der er blevet til tale. De gik ud igen og kom snart tilbage med fakler i munden. Dem tændte de ved ilden og satte dem fast i lave stager på de søjler, der omgav arnen i midten. Hundene kunne stå på bagbenene, når de ville, og bære ting med forpoterne. De fik trukket brædder og bukke frem for væggene og stillede dem i nærheden af ilden. Så lød et mæ, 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 og ind kom nogle snehvide får anført af en stor kulsort vedder. En af dem var en hvid dug, der var broderet med dyremotiver i hjørnerne. Andre kom med bakker på deres brede rygge. Bakker med skåle, tallerkener, knive og træskeer, som hundene tog og hurtigt lagde på bordene. Bordene var ganske lave. Ja, de var så lave, at selv Bilbo ville kunne sidde bekvemt ved dem. En af ponnierne skubbede 2 stole med lave, brede rørsæder og små korte ben hen til Gandalf og Thorin, og ved den anden ende af bordet stillede den Beorns store, sorte stol af samme slags. Han måtte have de lange ben langt ind under bordet. Flere stole havde han ikke i salen, og de var sikkert lave ligesom bordene, for at det skulle være nemt for de vidunderlige dyr, der opvartede ham. Og hvad sad resten så på? De blev ikke glemt. De andre ponnier kom rullende ind med runde, trumformede stykker af træstammer, der var høvlet og poleret, og lave nok selv til Bilbo, så det varede ikke længe før, at de alle sad bænket ved Beorns bord, og salen havde ikke sit mage til selskab i mange år. Der fik de en aftensmad eller en middag, som de ikke havde fået den, siden de forlod det sidste hyggelige hus mod vest og tog afsked med Elrond. Lyset fra faklerne og arnen flakkede hen over deres ansigter, og på bordet stod 2 høje røde bivokslys. Hele tiden, mens de spiste, fortalte Beorn med sin dybe, rungende stemme historier om det øde land på den side af bjergene, og især om den mørke og farlige skov, der strakte sig langt mod nord og langt mod syd, et dagsrigt foran dem, og spærrede vejen mod øst, den uhyggelige dunkelskov. Dværgene lyttede og rystede deres skæg, for de vidste, at de snart ville blive nødt til at våge sig ind i skoven, og den næste efter bjergene var den værste af de farer, de måtte forbi, før de nåede til dragens fæstning. Da middagen var spist, begyndte de at fortælle deres egen historie. Men Beorn var vist ved at blive søvnig og offrede dem kun liden opmærksomhed. De talte mest om guld og sølv og ædle stene og om, hvordan man smeder forskellige ting. Og Beorn lod ikke til at interessere sig for sådan noget. Der var ikke noget sølv eller guld i hans sal, og kun få ting ud over knivene var overhovedet lavet af metal. De sad længe ved bordet med mød i deres trækrus. Udenfor faldt den mørke nat på. Der blev lagt friske brændeknuder på ilden midt i salen. Faklerne blev slukket, og de blev siddende i skæret fra de dansende flammer. Husets høje søjler stod bag dem. De var mørke i toppen som skovens træer. Om det nu var et trylleri eller ej, så forekom det Bilbo, at han oppe blandt bjælkerne hørte en lyd, der lød som susen i grene, og han hørte ugler tude. Snart begyndte han at nikke søvnigt, og stemmerne blev fjernere og fjernere, indtil han vågnede med et spjæt. Den store dør havde knaget og var blevet smækket. Beorn var gået. Dværgene sad med benene over kors på gulvet rundt om ilden, og nu begyndte de at synge. Nogle af versene lød sådan, men der var mange flere, deres sang blev ved længe. Hen over heden stormen for. I skoven hørtes ikke spor. Der rugede mørket dag og nat, og snart tog onde kræfter fat. Fra bjergene kom stormen ned, som floden bruste den og gled, højt stønnet gren og løvet faldt blandt skovens træer overalt. Fra vest til øst gik stormen hen, i skovens hav er lyd igen, men skingert fløjtede stormens røst, den vinede fra kyst til kyst. Det raslede mellem græs og rør, det susede mellem siv som før, og under den forrevne sky fik søen brudt bølgebrus på ny. Til ensomt bjerg den for afsted. Til dragens leje kom den ned. De sorte klipper ligger der, hvor røgen fylder luft og vejr.
Omsider jorden den forlod, ved nattetid af havets flod, og månen satte sejl til vind, mens stjerner blafrede i den skin. Bilbo begyndte at nikke igen. Pludselig rejste Gandalf sig. Så er det sengetid for os, sagde han. For os, men jeg tror ikke, det er for beorden. Her i salen kan vi sove godt og sikkert, men jeg advarer jer alle sammen mod at glemme, hvad beorden sagde, før han gik. I må ikke løbe rundt udenfor, før solen står op. Det vil være for farligt. Bilbo opdagede, at der allerede var blevet rigtet op til dem langs salens vægge på en slags platform mellem søjlerne og ydervæggen. Til ham selv var der en lille madras af strå og uldne tæpper. Han puttede sig henrygt i dem, skønt det var sommer. Ilden var ved at brænde ned, og han faldt i søvn. Men om natten vågnede han igen. Ilden var nu ikke mere end nogle få gløder. Så vidt man kunne dømme efter dværgens vejrtrækning, så både de og Gandalf. Månen, der stod højt på himlen, kastede et hvidt skær på gulvet gennem røghullet i taget. Udenfor lød en brumme og en støj, som om et stort dyr prøvede at komme ind ad døren. Bilbo spekulerede på, hvad det kunne være. Om det måske skulle være beorn, der havde forvandlet sig, og om han måske ville komme ind som bjørn og slå dem ihjel. Han dykkede ned under tæpperne, gemte sit hoved og faldt omsider i søvn igen, til trods for forskrækkelsen. Da han vågnede, var det højlys dag. En af dværgene var snublet over ham, der hvor han lå i halvmørket, og var med et dumt faldet fra forhøjningen ned på gulvet. Det var Bofur, og han mukkede over det, da Bilbo åbnede øjnene. "Se at komme op med dig, din dårlig krop," sagde han. "Ellers bliver der ikke noget morgenmad til dig." Bilbo for op. "Morgenmad?" udbrød han. "Hvor er der morgenmad?" "Tja, mest i maven på os," svarede de andre dværge, som gik rundt i salen. "Men det, der er tilbage, er ellers ude på verandaen. Vi har gået rundt og let efter beorn siden solopgang, men der er ingen spor af ham nogen steder, selvom morgenbordet stod dækket, da vi kom derud." "Hvor er Gandalf?" spurgte Bilbo, der så hurtigt som muligt var på vej ud for at få noget at spise. "Åh, han er jo sådan rundt omkring et eller andet sted," sagde de til ham. Men han så slet ikke nogen troldmand hele dagen, før det var blevet aften. Lige før solnedgang kom han gående ind i salen, hvor hobitterne og dværgene sad og spiste aftensmad. De blev opvartet af beorns vidunderlige dyr, som de var blevet hele dagen. Beorn havde de hverken set eller hørt noget til siden den foregående aften, og de syntes, det var mærkeligt. "Hvor vores vært henne, og hvor har du selv været hele dagen?" råbte de alle sammen. "Et spørgsmål ad gangen, og ingen spørgsmål før og efter aftensmaden. Jeg har ikke fået en mundfuld siden morgenmad." Omsider skubbede Gandalf sin tallerken og sit krus til side. Han havde spist to hele brød med massen smør og honning og flødeost, og havde drukket mindst en kvart tønde mjød, og tog sin pibe frem. "Jeg vil begynde med at svare på det andet spørgsmål," sagde han. "Men I, hvor er det her et pragtfuldt sted at lave røgringen?" Og i lang tid kunne de ikke få andet ud af ham. Han var så optaget af at se en røgring rundt om søjlerne. Han tryllede dem om, så de fik alle mulige fasoner, og til sidst lod han dem jage hinanden ud af røghullet i taget. Det må have set underligt ud udefra, når de hoppede ud i luften, den ene efter den anden. Grøn, blå, rød, sølvgrå, gul, hvid, store og små. Små ringe, der smuttede gennem store, blev til ottetaller og forsvandt som en flok fugle i det fjerne. "Jeg har set bjørnespor," sagde han til sidst. "Der må have været en bjørnegeneralforsamling udenfor i går aftes. Det gik hurtigt op for mig, at beorn ikke kunne have lavet dem alle sammen. Der var alt for mange, og de havde heller ikke samme størrelse. Jeg vil regne med, at der har været store bjørne, små bjørne, almindelige bjørne og kæmpe bjørne, og de alle sammen dansede rundt udenfor, for det blev mørkt og til daggry. De er kommet fra næsten alle retninger, undtagen fra bjergene i vest. I den retning er der kun et sæt fodspor, og det er ikke et, der kommer, men et, der fører bort herfra. Jeg har fulgt sporene så langt som til Garokken, og der forsvandt de i floden, men vandet var for dybt, og strømmen var for stærk på den anden side af klippen til at kunne komme over. I husker nok, at det er let nok at komme fra denne bred til Garokken over vadestedet, men på den anden side rager en klippe op midt i en virvelstrøm. Jeg var nødt til at gå flere mil, før jeg fandt et sted, hvor floden var bred og lavvandet nok til at kunne vade og svømme over den, og så måtte jeg endda gå mange mil tilbage for at finde sporene igen. På det tidspunkt var det for sent til at kunne følge dem ret langt.
De gik lige mod fyrskårene på østsiden af Tågebjergene, hvor vi havde vores lille hyggelige sammenkomst med ulven i går aftes. Og nu har jeg vist også fået svaret på jeres første spørgsmål, sluttede Gandalf og sad længe uden at sige noget. Bilbo var sikker på, at han havde forstået, hvad troldmanden mente. Hvad skal vi gøre, hvis han nu fører alle varven og bjergtrollene herned? Udbrød han. Så vil vi blive fanget og dræbt alle sammen. Jeg synes, du sagde, at han ikke var en af deres venner. Det gjorde jeg også. Og nu op med at vrøvle. Du må se at komme i seng. Din forstand fungerer ikke. Hobbiten følte sig helt slået ud. Og da der vist ikke var andet at gøre, så gik han i seng. Og mens dværgene sad og sang, faldt han i søvn. Han lagde hovedet i blød for at tænke nærmere over beåren, til han faldt i søvn. Og drømte en drøm om sorte bjørne, der dansede en langsom, tung dans rundt og rundt i måneskinnet i gården. Da alle andre var faldet i søvn, vågnede han. Han hørte den samme skrappen og puffen og snusen og brummen, som han havde hørt før. Næste morgen blev de alle sammen vækket af Bjørn selv. Nå, så er jeg alle sammen endnu, sagde han. Han løftede hobbiten op og lå. Og I er endnu ikke blevet spist af varve, bjergtrolde eller ondskabsfuld bjørn. Og han dikkede af sikker på vesten på det mest respektløse. Og lille Peter Kanin bliver pæn og buttet igen af brød og honning, lå han. Kom med og få mere. Og så gik de alle sammen ud for at spise morgenmad sammen med ham. Til en afveksling var Bjørn selv den munterste. Ja, han lod til at være i usædvanligt godt humør, og han fik dem alle sammen til at le af sin morsomme historie. Og de fik heller ikke lov til at spekulere længe på, hvor han havde været, eller hvorfor han var så rar ved dem, for det fortalte han selv. Han havde været over på den anden side af floden og en lille tur op i bjergene, og heraf kan I nok gætte, at han kom hurtigt afsted, i hvert fald, når han havde antaget bjørneskikkelse. Den afsvidende ulvelysning havde hurtigt overbevist ham om, at noget af deres historie var sandt. Men han havde fundet ud af mere end det. Han havde fanget en varv og en bjergtrold, der flakkede rundt i skoven. Fra dem havde han hørt nyt. Sammen med varvene var bjergtroldpatruljerne stadig på jagt efter dværgene, og de var ude af sig selv af raseri på grund af den store bjergtrolds død. Og også fordi ulvehøvdingen havde brændt snuden, og fordi mange af hans fornemmeste tjenere, takket ved at troldmandens ild, havde lidt døden. Så meget havde han tvunget dem til at sige, men han havde gættet, at der måtte være flere ondskabsfulde planer, at hele bjergtrollhæren sammen med ulveforbundsfælder i landet ved foden af bjergene snart ville drage ud for at finde dværgene, eller for at hævne sig på de mennesker og andre væsener, der boede der, og som de mente måtte beskytte dem. Det var en god historie, fortalte mig, sagde Beorn. Men jeg kan bedre lide den nu, hvor jeg er sikker på, at den er sand. I må meget undskylde, at jeg ikke troede på jer. Hvis I selv boede i udkanten af Dunkelskov, vil I heller ikke stole på nogen, I ikke kendte som jeres egen bror eller bedre. Men nu kan jeg kun sige, at jeg har skyndt mig hjem så hurtigt jeg kunne, for at se, om I var i sikkerhed, og for at tilbyde alt den hjælp, jeg kan give jer. Efter dette vil jeg have højere tanker om dværge. I dræbte den store bjergtrold. Dræbte den store bjergtrold, lå han voldsomt ved sig selv. Hvad gjorde du selv med bjergtrollen og varven? Spurgte Bilbo pludselig. Kom og se, sagde Beorn, og de fulgte efter ham rundt om huset. Et bjergtrollehoved var sat fast udvendigt på lågen, og et ulveskind sømmet fast til et træ lige indenfor. Beorn var en grusom fjende. Men nu var han deres ven, og Gandalf mente, de ville være klogt at fortælle om hele deres historie og grunden til deres rejse, for at de kunne få al den hjælp, han kunne give dem. Dette var, hvad han lovede at ville gøre for dem. Han ville skaffe hver af dem en pony og Gandalf en hest til deres rejse ind i skoven, og han ville forsyne dem med så meget mad, at der med lidt sparsomlighed ville være til flere uger, og pakke det, så det ville være så let som muligt at bære det. Nød og mel, forseglede krukker med tørret frugt og røde lerpotter med honning og tvebakker, der kunne holde sig friske længe, og som de kun behøvede at spise lidt af for at kunne gå langt. Opskriften var en af hans hemmeligheder. Men der var honning i, som i det meste af hans mad. De smagte godt, men man blev tørstig af dem. Han sagde, at de ikke ville behøve at slæbe vand med sig på den side af skoven, for der var bække og kilder langs vejen. Men jeres vej gennem Dunkelskov bliver mørk, farlig og vanskelig, sagde han. Og der er det ikke let at finde hverken vand eller mad. Det er endnu ikke nødetid, men den kan rigtig nok være forbi, før I når om på den anden side, og nød er næsten det eneste spiselige, der vokser derinde.
for det er de vilde tings mørke, anderledes og grusomme. Jeg vil give jer skindsæk til at bære vand i, og jeg vil også give jer nogle buer og pile, men jeg tvivler meget stærkt på, at I vil kunne finde noget dunkelskov, som det er sundt at spise og drikke. Jeg ved, at der skal være en enkelt flod derinde, men den er mørk og voldsom. Den krydser vejen. Den bør I hverken drikke af eller bade i, for man siger, at den fører trolddom med sig, så man bliver sløv og glemsom. Og i det dybe mørke derinde tror jeg ikke, at vi kommer til at skyde noget, hverken noget sundt eller noget usundt, uden at gå bort fra stien. Og det må I ikke, under nogen omstændigheder. Flere råd kan jeg ikke give jer. Og på den anden side af skoven kan jeg hjælpe jer meget. Der må I stole på jeres held og jeres mod, og det er en proviant, jeg giver jer med. Ved indgangen til skoven må jeg bede jer sende min hest og mine ponyer tilbage. Men jeg ønsker jer god fart, og hvis I nogensinde skulle komme den vej igen, så står mit hus jer åbent. De takkede ham naturligvis med mange buk, med fejende hætter og med mangligt til din tjeneste, du store skovsalsherre. Men hans alvorlige ord fik deres humør til at dale, og de følte alle sammen, at deres eventyr var langt farligere, end de havde forestillet sig. Og selvom de så skulle komme forbi alle de farer, der lurede langs vejen, ventede dragen jo hele tiden for enden af den. Hele formiddagen havde de travlt med deres forberedelser. Lidt over middag spiste de sidste gang sammen med Beorn, og da de havde spist, besteg de heste, han lånte dem, og efter at have budt ham farvel mange gange, red de ud gennem lågen i god fart. Så snart de var kommet uden for de høje hække om den østlige del af hans jord, drejede de mod nord, og så styrede de mod nordvest. Efter hans råd satte de ikke længere kursen efter hovedvejen gennem skoven syd for hans ejendom. Hvis de var kommet gennem passet, ville deres vej have ført dem langs en bjergbæk, som flød sammen med den store flod mange mil syd fra Karokken. Der var et dybt vadested, som de kunne være kommet over, hvis de stadig havde haft deres ponyer. Og på den anden bred førte de en sti til udkanten af skoven, på det sted, hvor den gamle skovvej begyndte. Men Borgen havde advaret dem og sagt, at den vej nu tit blev brugt af bjergtrolde, og han havde hørt, at skovvejen var temmelig tilgroet, og at dens østlige ende var forsømt, og den førte til ufremkommeligt marskland, hvor der ikke længe havde været stier. Det sted, hvor den førte ud af skoven mod øst, havde også hele tiden ligget alt for langt syd for det ensomme bjerg, så de ville have haft endnu et langt og vanskeligt stykke at gå, når de nåede til den anden side af skoven. Nord for Karokken nåede Dunkelskovs udkant, tættere til den store flods bredde, og selvom bjergene så også lå nærmere her, rådede Beorn dem til at gå den vej. For på et sted nogle få dagsrejser nord for Karokken begyndte en lidet kendt sti gennem Dunkelskov, der gik i næsten lige linje til det ensomme bjerg. Bjergtrollene våger ikke at gå den store flod, flere hundrede mil nord for Karokken, eller kom i nærheden af mit hus, havde Beorn sagt. Det er godt beskyttet ved nattetid, men hvis jeg var jer, ville jeg ride hurtigt, for hvis de snart redde ud på deres tugt, ville de nok gå over floden mod syd og gennemsøge udkanten af skoven for at afskære jer. Og varve løber hurtigere end ponyer. Desuden vil det være sikrere for jer at drage mod nord, også selvom det kunne se ud, som om I kom nærmere tilbage til deres fæstning, for det er det, de mindst vil vente, og så får de en længere ridetur, inden de fanger jer. Se nu at komme afsted, så hurtigt I kan. Det var derfor, de nu red afsted uden at sige noget, og galopperede, hvor jorden var græsbevokset og blød. De mørke bjerge lå til venstre for dem, og i det fjerne kom floden med træerne stadig nærmere. Solen var kun lige begyndt at gå over i vest, da de drog afsted, og indtil aften skinnede den gyldent på landskabet omkring dem. Det var svært at forestille sig, at der kunne være bjergtrold bag dem, og da de havde lagt mange mil mellem sig og Beorns hus, begyndte de at snakke og synge igen og glemme den mørke skovsti, der lå foran dem. Men om aftenen, da tusmørket kom og bjergtinderne igen glødede mod solnedgangen, så de fleste af dem urolige og drømte om tudende ulve og skrigende bjergtrolde. Men næste morgen gryede igen lys og smuk. Der lå en hvid efterårsagtig tåge over jorden, og luften var kølig, men snart steg den røde sol i øst, og tågen lettede, og endnu mens skyggerne var lange, drog de afsted igen. Således red de nu i 2 dage til, og hele tiden så de ikke andet end græs, blomster, fugle og enkelte træer, og nu er der små flokke af røde hjorte, der græssede lidt eller lå i skyggen midt på dagen. Samtidig fik Bilbo øje på bukkenes gevir, som stak op af det høje græs.
Først troede han, det var visne grene. Den tredje aften var de så ivrige efter skønse, for beorden havde sagt, at de skulle nå skoven tidligt den fjerde dag, at de blev ved at ride videre i tusmørket, og efter at mørket faldt på, med månen stående på himlen. Da lyset blev svagere, forekom det Bilbo, at han skiftevis til højre og venstre så skyggen af en stor bjørn, der snusede afsted i samme retning. Men når han vågede at sige noget om det til Gandalf, sagde troldmanden bare, det skal du ikke tage dig af. Næste morgen startede de før daggry, skønt deres nat havde været kort. Så snart det blev lys, kunne de se, at skoven så at sige kom dem i møde, eller den lå og ventede på dem som en mørk og streng mur. Terrænet begyndte at skråne opad, stadig opad, og hobbitten følte det, som om en stilhed begyndte at trænge sig ind på dem. Fuglene begyndte at synge mindre. Der var ikke flere hjorte. Ja, der var ikke engang kaniner at se. Om eftermiddagen havde de nået udkanten af Dunkelskov, og de holdt under de yderste grene og de yderste træer. Stammerne var store og knortede. Deres grene snodede sig ind mellem hinanden, og bladene var mørke og lange. Den voksede vedpind på dem og hen af jorden. Nå, her har vi så Dunkelskov, sagde Gandalf. Det er den største skov i den nordlige del af verden. Jeg håber, I synes om den. Nu må I sende disse dejlige lånte ponyer tilbage. Det var dværgene ikke rigtig tilfredse med, men troldmanden sagde, at de var dumme. Bjørn er ikke så langt bort, som I tror, og I må nok hellere holde jeres løfte under alle omstændigheder, for han er en uhyggelig fjende. Hvis ikke hver aften efter mørkets frembrud har lagt mærke til en stor bjørn, der har fulgt med os, eller har siddet langt bort i måneskinnet og holdt øje med vores lejre, så har I ikke lige så gode ånd som jeg er sikker. Ikke alene for at bevogte jer eller vise vej, men også for at holde øje med ponyerne. Bjørn er måske nok jeres ven, men han elsker sine dyr, som om de var hans egne børn. I gør jeg ikke begreb om, hvor stor venlighed han har vist til at ved at lade dværge ride dem så langt og så hurtigt, eller om, hvad der vil hende jer, hvis I tog med ind i skoven. Og hvad så med hesten? Spurgte Thorin. Du sagde ikke noget om, at du ville sende den tilbage. Nej, det gjorde jeg ikke, for jeg sender den nemlig ikke tilbage. Hvad så med dit løfte? Det skal nok selv passe. Jeg sender den ikke tilbage, for jeg rider den tilbage. Så forstod de, at Gandalf skulle til at forlade dem, netop ved udkanten af Dunkelskov, og de blev helt fortvivlede, men intet de sagde kunne ændre hans beslutning. Nej, det har vi jo snakket igennem dengang vi landede på Garokken, sagde han. Det kan ikke nytte noget at skændes. Som jeg har sagt til jer, har jeg vigtige sager at ordne ned sydpå, og jeg er allerede for sent på det, fordi jeg har så meget frøv med jer. Det kan være, vi mødes igen, før alt det er overstået, og det kan også være, vi ikke gør det. Det kommer an på, hvor heldige I er, og på jeres mod. Jeg sender her sikker med jer. Jeg har før sagt, at der er mere i ham, end I regner med, og det vil I opdage inden længe. Op med næbet, Bilbo. Se ikke så trist ud. Op med humøret, Thorin og alle de andre. Det her er trods alt jeres egen ekspedition. Tænk bare på den skat, der venter jer til sidst, og glem skoven og dragen, i hvert fald til i morgen tidlig. Da det blev næste morgen, sagde han stadig det samme. Så nu var der ikke andet at gøre end at fylde vandsækkene ved en klar kilde, som de faldt lige ved indgang til skoven og tage oppakningen af ponyerne. De fordelte bagagen så retfærdigt de kunne, men Bilbo syntes, at hans part var forfærdeligt tung og brød sig slet ikke om tanken om at skulle trage mange mil med den på ryggen. Bare rolig, sagde Thorin. Den vil alt for hurtigt blive lettere. Jeg gætter på, at der ikke vil gå lang tid, før vi ønsker, vores bylder var tungere, når først maden begynder at slippe op. Så tog de om side afsked med deres ponyer og vendte deres hoveder mod hjemmet. De travede muntert af sted. De lod til at være meget glade for at skulle vælge halerne mod Dunkelskovs mørke. Mens de løb, ville Bilbo have svoret på, at noget, der lignede en bjørn, kom ud fra skyggen og luntede hurtigt efter dem. Nu sagde Gandalf også farvel. Bilbo sad på jorden og følte sig højst ulykkelig. Han ønskede, at han havde siddet hos troldmanden på den høje hest. Han havde kigget ind i skoven efter morgenmåltidet. Et meget beskedent morgenmåltid. Og skønt det var morgen, havde det været mørkt, så midt på dagen og meget hemmelighedsfuldt. Man har en fornemmelse af noget vagtsomt og afventende, sagde han til sig selv. Farvel, sagde Gandalf til Thorin, og farvel alle sammen. Farvel, nu fører jeres vej lige gennem skoven. I må ikke gå bort fra stien.
Hvis I gør det, er det 1000 mod en, at I aldrig vil finde den igen, og aldrig kommer ud af Dunkelskov, og så tror jeg ikke, at hverken jeg eller nogen anden kommer til at træffe jer igen. Er vi virkelig nødt til at gå igennem den? Stønnede hobbiten. Ja, det er I, sagde troldmanden, hvis I da virkelig vil om på den anden side. Enten må I gå igennem den, eller også må I opgive jeres mål. Og jeg er ikke senere tilladt dig at bakke ud nu, er sikker. Jeg skammer mig over, at du kan tænke på det. Du skal jo passe på disse her dværge for mig, sagde han leende. Nej, nej, sagde Bilbo. Det jeg mente var, er der ingen anden vej rundt om skoven? Og det er der, hvis vi bryder om at gå 300 kilometer, eller sådan noget mod nord, og dobbelt så meget mod syd. Men I ville alligevel ikke kunne finde nogen sikker vej. Der findes ikke sikre veje i den del af verden. Husk, I er kommet over grænsen til ødemarken nu, og I kan komme ud for hvad som helst, lige meget hvor I går. Før I kunne komme rundt om Dunkelskov mod nord, ville vi have kommet ind mellem gråbjergenes skråninger, og de er smækfulde af bjergtrolde, kæmpe bjergtrolde og den aller værste slags orker. Før jeg kunne nå rundt om den og ned mod syd, ville I være nået til den store åndemaners land. Og ikke engang du, Bilbo, har brug for at høre mig fortælle historier om den sorte troldkarl. Jeg vil råde jer til ikke at nærme jer de steder, der overskygges af hans mørke tårn. Hold jer til skovstien, hold humøret op og håb det bedste. Og hvis I så er meget heldige, kommer I måske ud en skøn dag og ser langmarsken foran jer. Hold mod øst på den anden side af den ligger det ensomme bjerg, hvor den søde gamle smag bor. Men jeg håber nu ikke, han venter jer. Ja. Du er sandelig fuld af trøst, brummede Thorin. Farvel. Hvis du ikke vil gå mere, så må du hellere stikke af uden at sige mere. Jamen, så farvel. Og jeg mener virkelig farvel, sagde Gandalf. Og han vendte sin hest og red mod vest. Men han kunne ikke modstå fristelsen til at få det sidste ord. Endnu her, før han var kommet ud af hørevidde, vendte han sig, satte hånden for munden og råbte. De hørte hans stemme svagt. Farvel. Vær nu flinkere og pas godt på jer selv. Og gå ikke bort fra stien. Så galopperede han bort og forsvandt snart ud af syne. Åh, farvel med dig, brummede dværgene, der var endnu mere vrede, fordi de i virkeligheden var meget bekymrede over at skulle af med ham. Nu begyndte den allerfarligste del af deres rejse. Hver især tog den tunge oppakning og den vandsæk, der var deres del på skulderen, og vendte sig bort fra det lys, der lå over landskabet udenfor, og dykkede ind i skoven.